Hi. Prolegen. Hi. Hvad jeg egentlig gerne vil tale lidt om i dag, det er egentlig, at vi i nat, jeg mener det i nat, der er ny måne. Jeg ved ikke med jer, men jeg kan tydeligt mærke det. Altså sådan på mig selv. Og det er også i nat, at Saturn går i retrograd. Hvilket vil sige, at energien er sygt heftig. Jeg ved ikke, om nogen af jer måske har kunne mærke, at... Man måske tager nogle beslutninger om nogle ting, man enten ikke vil, men enten skal til at gøre. Eller måske overvejer at gøre. Og jeg siger til jer nu, at hvis de beslutninger, de kommer op i jeres hoved, eller så gør det, fordi det er underbevidst noget, der skal tages handling på. Hvis du er i et job lige nu, hvor du tænker, vil du være, jeg kan sgu ikke lide at være der, og du har gået og tænkt over at sige op, så gør det. Universet skal nok guide dig hen til et nyt job. Om det er at blive selvstændig, om det er et nyt job, der er bedre ment til dig, om det er en veninde, om det er en kæreste, du ikke føler, du skal være sammen med. Måske et nyt venskab, der kommer ind i dit liv. Hvem ved? Det kan også være, at universet bringer dig hen til nye gode mennesker, der er ment til dig. Jeg ved i hvert fald for mig selv, at jeg har haft nogle sygt intense dage. Som jeg sagde i min tidligere video, både med medicinnedtrapning, hvor jeg simpelthen har haft rysteture om natten. Jeg har haft opkastninger natten lang, bogstaveligt talt, ingen underdrivelse her, 7 gange på en nat har jeg været ude at kaste op. Men det er simpelthen cravings, min krop har haft for det medicin, der er. Og som jeg også kan se, så har jeg også fået lidt flere blå mærker. Det er en helt naturlig reaktion, også her med bivirkningen på medicinen, men det er heldigvis noget, der kommer til at gå over. Jeg har det så godt psykisk. Altså, det er jo også... Det tror jeg bare lige, det er noget, man skal ud med den anden side på. Jeg har haft nogle mega svære dage, hvor jeg tænkte, nu skal jeg gå ned i min depression. Altså, hvor jeg tænkte, at det ikke er værd at trappe ned, hvis jeg har det så skidt. Men det kunne vise sig til, at jeg er blevet fucking stærk af det. For hver hård ting, du går igennem, jo mere stærk og hårdhud bliver du. Ja, det tror jeg, at jeg alle mennesker kan fortælle og snakke om. Men jeg har det godt nu, og det har jeg faktisk. Jeg kan sige det med stolthed i mit ord. Jeg har det så godt nu. Jeg nyder, hvad jeg laver til daglig. Jeg har kæmpe frihed i mit liv. Jeg har en fantastisk kæreste, jeg har en skøn familie. Jeg kunne sgu ikke have det bedre. Altså, jeg har nogle skønne venner, veninder. Og rejsen, den er jo kun lige begyndt. Så. Og min kæreste, han er ude at rejse lige nu. Og det tror jeg egentlig også er meget sundt for vores forhold, når vi begge to er selvstændige, fordi vi går meget op og ned hinanden. At vi også kan blive stærkere på den front. Så der var helt sikkert en mening med, at han skulle ud og rejse nu, så at man ligesom kan blive stærkere sammen, når han kommer hjem. Og udrette noget fantastisk sammen i fremtiden også. Så jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad det her liv, det skal, hvad det giver mig. Jeg er i hvert fald ready to take it. Det håber jeg også, I er.